Man sidder rundt om et bord, basically. Og så har du en bunke tekster. Så læser du dem igennem og sidder og griner af nogen af dem og siger, nej, det synes jeg ikke er sjovt, så med dem væk og beholder nogen. Vi er jo selv smagsdommere, så hvis det er noget, vi selv griner af og synes er rigtig sjovt, så kommer det med. Ja, det er virkelig også det, hvor man siger, hvad er parametret for, om en sketch kan komme med her, når man sidder og læser den? Altså, jeg har kun et parameter, det er, om den er sjov. Når vi har arbejdet rigtig længe og fortalt de samme vittigheder rigtig mange gange, så kan man nogle gange have lidt svært ved at sige, er det nu sjovt, og så videre. Men så må man sådan prøve at huske tilbage på ens første oplevelse, hvordan man lå flad og grin hen over bordet og over en eller anden idé. Det er et godt spørgsmål. Det ved man jo heller ikke rigtigt. Altså, for eksempel hende her, kattedamen, hun er jo sådan en dame, som, altså, hun er glad det meste af tiden. Hun rejser, hun køber ind, og hun går i Superbest, og hun simpelthen, og så er sådan her, så rejser jeg til Knossos, og så pludselig omværer sådan en status, sådan en lille kat. Altså, det ved man jo ikke, om det er sjovt, altså, før jeg mærker og hører, om publikum synes, det er sjovt, men jeg har mødt en dame, der havde, altså, hun havde så svært med, altså, når det handlede om små, bløde dyr, så sådan set ligeglad med børnearbejder i Indien nok. Men altså, så en lille kage, så kunne hun slet ikke lade være. Det er ikke noget, altså faktisk bliver det ret tit sådan afgjort på, om folk griner. Og vi er jo vi er alle sammen skuespillere, så vi er ikke bange for at prøve noget af, hvor det sådan, okay, det fungerede sgu ikke. Eller du ved. Og man kan også sådan have en karakter, som man så synes fungerer, men så prøver man lige noget andet, og så kan man mærke reaktionen. Altså man kan bare med det samme mærke, at ej, det er sådan her, den ligger. Når du så har alle dine sketches, så kigger man ligesom på, om der ligesom er ligevægt mellem det hele. Men for mig er der kun et par meter, griner du. Så jeg er fuldstændig ligeglad med, hvem den gør ondt på.